Nu er jeg her igen i min videodagbog, og jeg er på vej hjem fra København, hvor jeg har været over til prøve med rytmegruppen fra Blood, Sweat, Drum and Bass. Jeg har været over sammen med Sharpe og øve stykket igennem med dem og afprøve og udforske nogle af de universer, vi arbejder med i musikken. Og det er sent, og jeg har siddet i toget i mange timer. Men jeg er glad og glæder mig helt vildt meget til koncerten. Og det var helt vildt dejligt at være sammen med musikerne, efter jeg har siddet alene og haft musikken bare inde i mit hoved og arbejdet alene med det. Så er det helt vildt dejligt at være sammen med dem og også høre alle deres gode idéer og bud på, hvordan vi skal gøre musikken rigtig spændende. Hej hej.